Når jeg står og træner, så kan jeg rigtig godt lide for mig, for at det ikke bliver for kedeligt og for låst, så kan jeg godt lide, at der går noget leg ind i det. Så i dag, der er det, som jeg gerne vil træne i dag, det er det der med, at jeg vil gerne træne flugten på mine slag. Så det vil sige, at jeg kan variere højden på det. Jeg kan typisk måske ligge i skovkanten eller et eller andet, jeg skal slå en meget høj el eller en meget flad en. Og hvordan gør jeg det, når jeg har en forhindring? Det, som jeg har gjort her, det er, at jeg har sat nogle pæle op og en snor, og så står jeg og leger med at slå den under og slå den over efter det behov, som jeg har. På den måde, så finder jeg ud af, hvordan gør jeg det egentlig? Hvordan justerer jeg? Hvad for nogle små ting skal der til? Så i stedet for, at det bliver for låst, så bliver det en lejende, at jeg står og prøver mig lidt frem for at se, hvordan jeg gør det. På den måde, så skærper jeg mine sanser, og så får jeg en masse gode ting frem. Så lige den første her, jeg starter med, det er, at jeg vil gerne have den høje. Så typisk, hvis jeg nu lå i skovkanten eller et eller andet, så skal jeg slå den høje. Og i stedet for at gå ind i alt for meget tekniske detaljer, så skal jeg bare det eneste handle om, få den der bold over snoren op i himlen. Og langt over den der. Helt perfekt. Op over snoren, den helt høje, skal sne på. Langt over snoren igen. Ligesom den skulle være. Så skal jeg have den flade. Og jeg kunne forestille mig, at der er nogle grene eller et eller andet, der hænger ud. Så jeg bliver nødt til at få den der nærmest jordfræser. Men den skal hen over græsset, men den skal være under snoren. Og jeg skal finde ud af på en eller anden kreativ måde at slå det slag. Den rørte ikke nogen blade eller grene eller noget som helst. Den var ligesom den skulle være. Husk, du kan følge Kelsen Playday på de sociale medier. Der kommer til at ske en masse gode ting, og jeg håber, du vil være med.